Hej og velkommen til Galaxis Challenge.dk. Og i dag har vi fået en challenge fra Anna Rønnest. om vi skal spise en skefuld smør. Var det en skefuld eller en teskefuld? Det er en skefuld. Undskyld, Anna, men Nej, det er fucking det her, det er en teskefuld. Ja, fuck det nu. det er en teskefuld, fordi det er sådan noget ret ulækkert. tisesmør her. Tisesmør. Og vi har i dag fået selskab af min lillebror Magnus, som skal være dommer. Han skal holde øje med, om vi laver face explosions, altså du ved, det har jeg vist før. De var lige ved at falde. Ja, tak. Og grunden til, at han er med, det er fordi, at han sagde, at vi har lige hentet ham, og at han ikke ville... Han vil blive ved med at være pisse. Han gik sådan noget og sang og sådan noget. Og hoppede over mig. Og han ville ikke stoppe. Hvis han ikke måtte være med i vores video. Så nu er han med. Ja. Bare noget ham. Okay. Og vi har lige lidt saftevand. Hvis det er det. Og en skål. Og en skål. Fordi det går jeg har galt. også saftevand. Jeg kan kun lide smør, når det er sådan... Det er også i min. Magnus sagde ikke, du skulle sige stille. Og det er sådan, når det er skrabet og sådan noget. Vi håber, vi får mange views på den her video, fordi det er en, vi har ikke lavet en video sådan sammen i ret lang tid. Og Magnus, er det nu, du? Ja, nu er du. Ja, det er klart. Jeg kan ikke så godt lide smør. Hov, Bertram. Du må ikke gøre det der. Bare lugten. Jo, det er først, når jeg har taget ind i munden. Det er så klart. Ja, vi tager altså kun det her, fordi det er så lidt. Det er altså også ret meget, når du lige viser hele skeen. Så tager jeg bare lige det her. Ej, hallo. Fuck, det er ulækkert. Så var den mindre end mig. Jeg tror, flere på. Så skulle det ikke tage mindre end Hov, dig. Bertram. Jeg skulle Ja, og så vend den på siden. Nej, jeg gider ej. Okay. Jeg får det var noget i igen, så. Ja, til noget. Det, jeg har faktisk også okay meget, som I kan se, hvis I lige kigger helt tæt på. Så det er sådan nok. Ja, det er, jeg tager også mega meget. Ja, nu har jeg mere end dig. Ja, fuck det. Så mere. Mere. Fuck it, let's go. Okay, nej, vent lige. Vi klipper lige, og så finder vi sådan lige et nogenlunde. Lige meget. Nu har vi nogenlunde lige meget, og det er sådan... Jeg har vist. Nej, det har du ikke. Har du godt nok ikke. Okay, lige meget. Nej. Spis det rigtigt, Bertram. Jeg kan ikke. Det er ulækkert. Det var saltet. Prøv at se, hvad der står på låget, din. Med sydesalt, selvfølgelig. Der var fucking saltet, det der smør. Det er rigtigt. Okay, jeg vandt. Ja, Jeg taler over. det er desværre ikke der vandt. Jeg er rigtig ked af det, Anna, men fuck. Det er rigtigt. Han er bare tøs. Nej, jeg kan virkelig ikke lide smør. Hør, der skulle også noget, du ikke kan lide. Nej, jeg kan heller ikke lide smør. Nå, hvad jeg kan lide. Ja, det får du ikke at vide. Hvis han siger det til mig, så lover jeg, så gør vi det næste gang. Stop. Okay, Magnus, hvem er vinderen? Vi har sagt det, men lad os lige se, hvad du synes. Jeg synes, det er svært, det bliver Lukas, men... Ja. Det er sådan, at det var Lukas, der vandt. Jeg kan fucking heller ikke lide smør, jeg tror ikke... Nå. Tak fordi I gik med. Jeg tror faktisk, der kommer en video til op lige om lidt. Jeg ved bare det. Jo. Kom, Nu kommer der ikke en video mere op. Vi har masser af tid. Vi har masser af tid, så ved du hvad? Tak fordi I kiggede med på Galaxy Challenge. Husk at like og subscribe. 3 challenges. Det er godt. Den ene med, at vi skal spise, hvad det hedder, chokolade eller kage, en kop af Akjoviller. Det er jo ikke udfordrende. Det er jo bare at spise en kage. Jeg vil lige sige til dig, hvis du går ind på Albert Gregs profil, så har jeg allerede gjort det. Det er rigtigt, det her det er faktisk vores første del af samarbejdet med Albert Gregs. Det er hans fætter. Ja, som er min fætter. Vi samarbejder, og I skal gå ind og subscribe på ham. Og sådan noget. Jeg skriver lige heroppe, hvad der... Det er dernede, men okay. Nej, jeg skriver det heroppe. Lige her. Nej, det er sgu nede, men trykker på Jeg kan skrive det med skrift her, Bertram. Baby. Okay. Vi siger tak til Magnus, de var med. Vi siger tak, fordi I kiggede med. Og subscribe, like,
Challenges. Så skriv det challenges, eller bare videoer, vi kan lave. Og igen, undskyld Anna, jeg kan bare ikke smøre. Prøv at se en fin lille klat, der ligger der. Jeg vil sige, jeg spiste noget af det faktisk. Det var fordi, jeg nåede sådan lige at sluge det, ikke? Og så tænkte jeg bare... Vi ses. Håber, I kunne lide vores video. Der kommer egentlig jo lidt. Vi skal nok komme med flere videoer. Fordi... Vi kommer med flere videoer. Husk at se videre. Ellers så havde vi dig. Det her var Gaxis Challenge DK.